Ægteskabet er helligt og ukrænkeligt. Samfundets grundvold. Rokker man først ved det, ja så. De kan høre, Peter har sine faste, grundmurede principper. Og han har jo ret. Ægteskabet er ukrænkeligt. Men det er jo ikke alene pligten og teorierne, som driver værket. Det er i virkeligheden de små ting. For eksempel en vidunderlig buket blomster, når hun derhjemme mindst venter det. Al den kærlige opmærksomhed i det små. Men som de ser, det vidste Peter da bedre end nogen anden. Det kunne næsten se ud, som om han gik for vidt. Men selvfølgelig, nogle kvinder kan aldrig få nok. Og to buketter må da være mindst dobbelt så god som en. Prøv at høre, hvordan du har det, hva'? Hva? Er der en tisse en, ja? Er det til mig? Den lille daglige overraskelse. Giver du ikke en drink? Jo, jeg har købt en halv flaske cognac. Den ligger ude i skabet. Cognac på is. Lille charmerende rode hoved. Jeg begriber slet ikke, hvordan du kan holde mig ud. Jeg kan slet ikke leve uden dig.